Ja. Ja. Juleaftensdag 2018. Det er 0 grader. Og det er mandag. Og der er kommet det første sne. Hva? I år. Jeg siger det første sne i år. Det bliver nok også det sidste, tror du ikke? I år. Nej. Jeg tror, der kommer noget i januar. Så er det jo heller ikke i år, så er det jo til næste år. Og så kan man høre kirkeklokkerne i baggrunden. De gamle mand i det, og lyset er ved at bryde igennem. Der var en sten! Var der en sten? En lille smule sne er kommet til en snetur. Kælketur. Der var en sten, jeg skal lige smide væk. På kælkebakken, ja. Jeg fik ikke lige sten. Nej, det kan jeg godt forstå. Han døde på en anden sten. Min ven. Det skal være noget at ski. Og så på ski. Døde han ikke. Nå, min kollega dengang hos EIT. Mm. Jo, det ved jeg ikke faktisk. Ja, jeg ved ikke, hvorfor han døde. Han døde af en sten. Det kan godt være. Klokken er 13:47 eftermiddagen. Skub. Skal jeg skubbe dig?